også, Olga. Dag, Bølund. Du har vel ikke betalt nogen regninger? Nej. Hvordan går forretningen? Det går strygende. I dag har der været to. Den ene ville låne telefonen, og den anden ville have vekslet 100 kroner. Det var ellers lige, hvad du aldrig havde fået mig at se mere. Vundet det? Jo, der er jo kannibaler dernede, og justitsministeren havde fået svært smag for mig. Jeg klarede kun frisager, fordi Olsen fortalte ham, jeg havde trikiner. Goddag, herre kaptajn. Er skuden forladt? Olga! Det er godt med dig. Bare ind og bestil noget. Høp! Ja, ja, ja.